Hvis jeg må lægge ud, så har jeg flere gange holdt foredrag omkring klima, og det, der jo altid er barrieren, det er, at det begynder at blive kedeligt. Jeg arbejdede som vært på vejret, hvor hver gang vi snakkede om klima, så slog folk væk. Det kunne vi se til seertallet. Så i udgangspunktet handlede det om, at vi ville prøve at gøre det bare på en anden måde, uden at vide, hvad det egentlig ville ende med. Folk vågner virkelig op, når vi gør det på en kreativ måde, eller hvis der er musik til, eller man tager det helt ned på sådan en dagligdags plan. Og så har vi også erfaring med, at jamen, når først der er nogen, der har grinet lidt af det, vi laver, jamen, så husker de det bedre, og de har lyst til at blive siddende og høre mere. Men altså, det vi også gik ud fra i starten, det er jo, som Lina startede med at sige, det der med, at så altså, kan det godt blive altså, kedeligt eller monoton. Så vi gjorde simpelthen det, vi arbejdede med vekselvirkningen. Altså, så er der noget hård fakta, og så er der faktisk noget hård fakta på en anden måde. Så noget musik og noget film og noget afveksling, som man ikke rigtig forhåbentlig når at kede sig. Jeg har oplevet en interessant forestilling, vil jeg sige. Ikke noget, jeg just har set før. Det var meget spændende, og gik også meget op i, hvordan klimaet det fungerer, og hvor meget selv med os danskere vi udleder af CO2, og hvad vi er nødt til at være opmærksom på. Jeg tror i hvert fald, at når jeg går over og spiser frokost, så går jeg på Burger King og bestiller en kyllingeburger i stedet for en oksekødburger. Ja! Sorry! Du får 12. Ja, du får 12. Men det var en mere spændende og fangende måde at få det fortalt på og få sådan den viden om klimaforandringer og løsninger.